doors are closing and I don't know where to go. En lille søster for mig. Hvor meget? 10 år yngre, cirka? Ok, ja, måske endda 12. Ja. Nu er der jo nok flere af jer, der står derude og tænker, og det ved vi jo godt, har hun ikke taget sig lidt, den lille grønlænder? Ja, måske blev jeg en lille smule. Og nu kommer Danmarks historiens største hemmelighed. Det er de første til at sige det til jer, det har ikke været ude før. I skal alle sammen til næste forår være onkler og tanter til Danmark. Det er meget rart, at man nu egentlig godt kan se, hvorfor at man så er blevet lidt tyk, ikke? Og ikke bare går så småt ud, det er pisse nederen. Vi skal i gang med Pride'en. Ja. Og vi skal i gang med det første nummer. Okay, ready for this. From the top of the world. I feel it going down tonight. So let's get moving. Turn up the music. Turn on the party lights. I'm not a silly life, oh, I love you now.
We are.